klippet video dagbog her fra den dag, hvor Claus og jeg, Claus Tynstrup og jeg, vi afholdt Drum Clinic på Blue & Black, lidt uden for Aarhus i starten af november. Videoen den er sådan lidt et sammenklip af, hvad jeg nu fik filmet. Jeg havde faktisk lidt et kamera fade til selve klinikken, der gjorde, at det faktisk kun var billeder af klinikken, der blev optaget. Så det der er med her fra selve klinikken, det er mere eller mindre kun, hvad der nu blev optaget med mobil rundt omkring. Jeg spiller jo drumlimousinen nu, og det har været ret nemt for mig at vende mig til, for det er super fede trommer, og det har egentlig ingen været interesseret i, så det er godt. Jeg har jo den der musikalske profil, hvor jeg faktisk helst vil spille det musik, jeg selv laver, og jeg er i gang med et projekt helt for mig selv lige nu. Og det kan godt være en lidt ensom færd, så det er rart med et samarbejde med nogen. Men tjek den her video, dagbog. Det var en sjov dag, og det håber jeg, man kan se. Jeg er ude ved min gamle trommebody, Jesper Berg. Og der skal jeg låne nogle trommekasser blandt andet. Fordi sådan nogle har jeg jo ikke, fordi jeg er aldrig ude at spille. Nej. Så det er meget pænt af ham, at han godt gider at låne mig det. Og derudover så er han i gang med lige at hjælpe mig med at få klikket til at du, så det ikke kommer ud i selve huset. Dengang jeg var meget aktiv trommeslager, der var klikket faktisk ikke opfundet. Det er blevet opfundet i mellemtiden. Og Jesper, han er meget erfaren trommeslager. Han ved alt om klik. Missionen er lige at varme op. Og så øve lidt. Så man bliver helt skarp. Så kom så langt. Næste udfordring bliver, som de siger i Apollo 13-filmen, to find a way to make this fit into this. Hyggeligt sted. Har vi Claus? Han er klar. Han er stræber. Han er næsten klar. Prøv at se, hvordan han bare er klar. Han har også lavet en menu. Nå. Ja, det er godt, du har det. Det har jeg nemlig ikke. Jeg er ikke helt færdig med at sætte op endnu. Nu se, Claus han spiser kage herovre. Nu er der gået en time mere, og jeg er stadigvæk næsten færdig. Næsten færdig. Nu bliver jeg slæbt og gået ved. Man kan godt se, hvem af os to, der kom først. Du er på? Ja, jeg er på. Er du på? Godt. Har du et budskab til verden? Ja, jeg glæder mig til at se jer. Det var godt. Og her har vi så scenen. Nu er vi rent faktisk færdige med at stille op. Det tog lidt tid. Jeg spiller ikke så meget mere, så jeg havde helt glemt, hvor meget bøvl der er ved at slæve trommer. Men nu er det sat op, og så skal det nok blive godt. Sådan ser det ud heroverfra. Herfra. Ja, så kan man se, så er vi så er det morgen søndagen, og vi er ved at være klar. Der er egentlig nogen, der lytter til, hvad jeg har at sige. Pernille er her også i dag. Hun bliver tvunget til at lytte min bedre halvdel i de halvanden time, det nu varer. Det lyder jeg, så derfor bliver der meget. De gange, jeg har holdt klinik, der har det varet 3 timer, der har jeg været alene. Så kan I do the math. Det vil blive 6 timer i dag, hvis det var, at jeg gav den fuld gas. nok om lidt. Først lidt om mig selv. Jeg hedder Heine, og jeg spillede rigtig meget trommer i 80'erne. Claus og mig, vi havde sådan et arbejdsdokument, sådan en Google Doc, hvor vi skrev idéer ind i, og så skrev Claus meget, meget betænksomt Heine, og så skrev han
80'er trommer. Ja, det var du inde og rette. Og så kan jeg tage den og tænke lidt over det. Det er god til at vende den om, hvis man vil vende til en anden position i samme cirkel. Hvis man for eksempel har og gerne vil vende den om, så kan man putte den ind, der hedder. Så siger den. Og den er sjov, for den kan man flytte rundt. Selvom den er meget, meget enkelt, så kan man flytte meget nemt rundt noget i den her stil. Det ser meget sjovt ud også, og så videre. Jeg kan lige vise, hvad Gergo Borlein han forsøgte at lære mig, når vi var derovre. Nu har jeg så efterhånden der. Det er en ret tricky variant af et lineært fill, som han siger, han har for lineært. Som egentlig er en syvgruppering. Det lyder sådan her. Det er meget lidt mundret. Med venstre hånd i pausen mellem de tre partiturslag, så lyder sådan her. Spiller det langsomt. Med i det her overhovedet, så det er ren hånd halløj. Nu gør det samme i torsdagstyrlæde, så bliver det sådan her. Som er lidt den samme type fill, men alt sammen med den her, hvad hedder det, med de her sådan lille trumme grace notes indimellem. Og man kan jo dække dem i, altså fuldstændig fri. Som man nu synes. Jeg bruger en variant hele tiden.
på det der bedrumbonanza, fordi at jeg igen skulle lave noget, og jeg vidste, at jeg kunne gøre, og lave et stort fejl, der lød sådan her. Det er i hvert fald en tæt slægtning til, lød sådan her. Jeg spiller lige langsomt. Det er triumfer. Så lyder den fedt, fordi han bruger det der splashbækken. Man kan også putte noget violin sjov ind med. Men så er vi tilbage til det gamle Winnie-film, fordi jeg skal sidst kunne se den samme stil. En anden en, som han brugte rigtig meget, som jeg så nærmest 20 skal og brugte på Personal Prince plade, hvor vi har et nummer, der hedder Love's Clean, som går sådan relativt stærkt, og så havde sådan trummebrik. Jeg måtte ikke få nogen trummesolo, så alt hvad jeg fik, det var 8 takter. Men der bruger jeg faktisk lige præcis en herse, i hvert fald en del af en herse, orkestreret på en fed måde, som jeg har fra et gammelt. Det var også Dave Wiggel, han lavede sådan en Minus One-serie på et tidspunkt, jeg kan huske, med de der Garden Wall og de der. Der har han en, hvor han, jeg kan ikke huske, hvad nummer hedder, der spiller han hersen sådan her. Starter med stortrummeslaget, næste slag er guldtam, tredje slag er første tang, og så en lille trum som fjerde slag, så lyder sådan her. Og det er meget effektivt, det er meget nemt at pull off, så det er sådan en meget effektiv figur, fordi man kommer hele vejen fra store trum til lille trum op gennem tarmen på ingen tid. Jeg spillede det så i et beatband, men nu er jeg ikke sikker på, at jeg spiller stadigvæk, men jeg kan da prøve. Det lyder noget den her stil. Jeg havde også noget hi-hat kørende, som var så blevet til den her stil. Sådan, og så har man også nogle ghost notes og sådan noget, det hjælper jeg altid lidt. Der er også en anden en, som Gavin Harrison bruger meget. Det er en variant af her, så den er i hvert fald fraseret på samme måde.
Jeg bruger meget på double bass, altså to dobbelt store trommer, så det er sådan her. Den langsomme cirkel sådan her. Den er meget fed også. I det her oplæg, som jeg sendte til ham, der eksperimenterer jeg med en meget, meget mærkelig effekt, som jeg egentlig har fået inspireret lidt fra Vinny. Jeg hører ham bruge det i forskellige sammenhæng, som er kvintoler. Kvintoler i et lige beat. Ikke at forveksle med det, som folk tror er kvintoler, som er meget oppe i tiden, som lyder sådan her. Når man spiller på den her måde, så falder alt ind i det grid, som er 5 opdeler, så er det ikke kvintoler mere. Jeg ved godt, at I kan eje sammen en video ude på Chromio, hvor de kalder det kvintoler, det er ikke kvintoler. Efter min bedste overbevisning, fordi så vil en valsetakt være triolbeat, og det giver jo ikke mening. Rigtige kvintoler, min fortolkning er så, bruger Vinny på en meget sjov måde, hvor han spiller det i et relativt langsomt 16-bit beat, der lyder sådan her. Fordi man spiller 5 mod 4, det er sådan en ægte polyrytmik. Man spiller 4 i højre hånd, mens man spiller 5 i venstre hånd. Og han gør det så ofte sammen med en meget, meget weird snuble effekt, hvor han putter et 32-tune. Han lægger nogle af grundbeatsene, et 32-tune, det er forkert. Nu gør jeg det uden kvintoler. Den sidste hurdle med det, det er, at Vinny han gør ikke bare det, at han spiller 5 mod 4 i hænderne. Han tager de 5, som spiller på lille trommen her, og så deler han ud mellem store trommen og lille trommen, mens man holder 4 herovre. Og så bliver det lidt tørre, og så er der nogle forskellige figurer, han bruger meget. For eksempel. Spiller det hedder Facehugger, fordi jeg elsker Ridley Scotts gamle Alien-film, og der har vi jo Facehugger om. Så ja, det er det.
bravo. Det er en kæmpe stor hold. Jeg vil lige gøre lidt reklame for, at I har mulighed for at opleve både Claus og Heine igen til det arrangement, vi laver, der hedder Drum Day og Groove Night, som vi holder for 9. gang i februar, søndag den 4. februar. Billetsalget starter i næste uge, og der offentliggør vi det. Det bliver på Atlas og på Vauxhall. Jeg kan sige til jer, der også har set, at Johanna er her. Hun har også lovet at komme og spille på Groove Night, ligesom hun gjorde sidst, og efter hun spillede på Groove Night sidst, blev hun jo vinder af Danmark har talent. Så jeg synes, I skal holde øje med siden, og så håber jeg, at I har haft en god dag her. Her sammen med Claus, som er på vej til... Simpelthen på vej til Odense, efter en virkelig vellykket drumklinik. Det var rigtig fint, og vi havde et fint fremmøde, og jeg synes, jeg havde et relativt godt samarbejde. Det synes jeg, man havde. Jeg tror faktisk ikke, jo, man skal altid kunne gøre det bedre. Ja, men jeg synes faktisk, at jeg synes, vi gjorde det godt. Så, jamen, så siger vi tak herfra. Tak herfra, i hvert fald. Ses næste gang. Samlet drumbody fra Viborg, som var med helt fra starten af. Bro Henneberg Christensen, lokalt også kendt med navnet Snald, men med den Midtjyllands hurtigste engelske syv, måske Jyllands, man ved det ikke. Jeg ved ikke, hvordan formen er i dag. Kan du sige noget om det? Den er ikke så god, som den har været, og som jeg også har sagt før, så når jeg varmer op og først bliver klar til at spille, så lige før jeg er træt, når jeg er klar til det. Ja, det kender jeg godt. Og det er noget, der sniger sig ind med alderen, det der med, at der skal mere og mere til, før man egentlig kan trykke den af. Det er rigtigt. Og så når man trykker den af, så går det hurtigt, ja. Som det man siger. Ligesom... Men ellers så kan jeg jo så fortælle, at herude i lokalet, der er der ved at være opbrudstemning, vi er ved at være færdige, folk er gået, og jeg skal snart til at slæve trommer igen. Og det er jo bagsiden af medaljen, som man siger. Det var det.